den finden. Må jeg ikke sige til jer? Hvad siger du? Må jeg ikke sige til jer, når jeg kommer med det her? Tak dog. Ja, ja. Vi har lavet en performancefestival. Ja. Det er der hjemme, de har. Men har du andet program nu, jeg tager med? Altså uden med? Der er en stor udstilling om, hvad der skete i Polen fra 60 til 87. Aha.